Jeg har seriøst lige brugt et kvarter på at gøre mig og Freja klar. Sat hende i barnevognen og er klar. Vi åbner døren, og så regner det kraft. Eme, mand. Og så regner det. Det er lort, jeg vil ikke engang se det, mand. Og vi kommer ud, og så går jeg ud. Så må far blive våd, ikke? Så putter vi rejseslag ud over dig, ikke? Jeg skal ud. Ja, vi må ud og få noget luft. Så er vi klar til at komme ud i regnvejret. Det må bare betyde, at I må blive herinde, fordi jeg vil ikke risikere at smadre jer. Men med regn. Men vi må komme op og handle. Yes. Kan jeg godt tage med? Ja, jeg kan godt tage med. Så kommer I bare lige herned under og går gennem. Hej hej, vi ses om lidt. Vi går lige en tur mere. Ja, så er det jo. Freja sover. Jeg vil få redigeret Pokémon-video. Det er sommer, det er sand, december. Den dejlige stemme. Oh. Og nu er det pludselig godt vejr igen, så vi skal ud og nyde det, mens det varer. Sådan der, så lad os gå. Vi er på vej op til, wow, kiosken lige nu. Vi skal lige op, og jeg spiller normalt ikke lotto. Men jeg vil prøve det i dag, fordi jeg tænkte, hvor episk kunne det ikke lige være, hvis jeg lige fik på bloggen, jeg vandt en kvart milliard million. Det er vel en kvart eller en halv milliard, er det ikke? 500 millioner, er det ikke? Jo, men det kunne være rigtig cool. Så nu kører jeg lige op, køber det, kører tilbage igen, vinder en 500 millioner. Og så kunne det bare, altså det... Det kunne være syg clickbait. Prøv at overveje, hvor mange visninger jeg kunne få, hvis jeg gjorde det. Prøv at overveje, hvor mange penge jeg kunne tjene på at vinde 500 millioner. Alle de visninger, der vil give penge. Ej, det er vildt. Men jeg kører det op nu og lige køber det. Og så vinder jeg lige 500 millioner. Det er planen lige nu, så yes. Så har jeg sgu lige købt, lavet det bedste kup. 60 kroner for 500 millioner. Er det ikke? Det er fandme et røverkøb, vil jeg sige. Så bytter man lige sådan der. Det er fandme genialt. Nå, men lad os komme hjem igen. Nu vil jeg lige hoppe i bad og få noget rent tøj på. Man skal jo gerne være fin, når man vinder 500 millioner. Så er jeg ligesom klar til at vinde 500 millioner. Frisk og det hele. Så skal vi bare lige vente, til de bliver trukket tallene. Og sådan er man 500 millioner kroner rigere. Nu så Freja. Jeg vil lige få redigeret en Pokémon-video færdig, inden så jeg ligesom har det klar til, at nu vinder 500 millioner. Så er jeg ligesom klar, og hele afstresset skal ikke noget mere. Så vinder jeg 500 millioner, og så finder jeg ud af, hvad jeg ligesom gør derfra. Men nu vil jeg lige få redigeret, inden jeg skal vinde 500 millioner kroner. Så er vi nu ved at gemme ud. Nu skal jeg lige få 2 timer til at gå, for at de trækker tandene, så jeg kan vinde 500 millioner. Og det vil jeg gøre ved at gå ud og cykle og fange nogle Pokémoner. Så vi ses lige om lidt igen, når jeg kommer tilbage fra det. Yes. Nå. Der må være sket en fejl med tallene. Jeg har ikke vundet 535.945.000
45.185 kroner. Det er ikke mig. Men heldig for ham, der har, den ene mand, der har vundet alle de penge. Det skal nok gå godt. Den kunne fandme godt lige give mig, mand. Nå, klokken er 10 minutter over 12. Jeg vil gå i seng nu. Tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Husk at stemme på mig til Guldtuben. Husk at stemme på alt. Gå ud og fange nogle pokémoner. Her er det rigtig dejligt. I må nyde vejret, hvis det regner nedtur for jer. Gå over på min anden kanal og se min Pokémon-video, der er kommet op i dag. Hyg jer. Hej. Bare lige for at toppe nedturen af, at jeg ikke vandt. Så da jeg var ude og spille Pokémon, eller fange Pokémoner, så skete det med min skærm. Der kom sådan nogle hvide striber, hvis I ikke kan se det. Plus at jeg har flækket lidt af toppen herop. Det gjorde jeg anden dag. Dagen efter, jeg har fået den fikset. Så jeg skal have en ny skærm.